Nu står vi ude foran Steiner HF i Aarhus. Og ja, som I kan se bag os, er det jo en smuk stor villa. Det er en Patricia Villa, og det gør det helt vildt hyggeligt og dejligt at gå her, for det er lidt mere hjemligt, og så er den bare mega charmerende. Så lad os gå ind og tage et kig på den. Selvom at bygningerne er gamle, så er det hele faktisk nyrenoveret i 2018. Og som I kan se bag os, så gemmer bygningen stadigvæk på sin sjæl og charme. Hvert klasseværelse her på skolen er helt unikt. Herinde har vi for eksempel 1. HF. Vi kan lige prøve at kigge derind. På anden sal er der flere unikke klasselokaler, og her bag os ser vi 1. HF, der har filosofi. Alle skolens elever spiller et instrument, som de selv vælger. En gang om ugen har vi eneundervisning med vores lærer. Udover den her bygning har vi nogle lokaler, som vi deler med grundskolen. Her har vi blandt andet design og arkitektur, bogbinding og tekstildesign. Her på skolen har vi løbende større og kreative projekter i fag som blog, og det færdige resultat bliver udstillet. Herinde er overskolens sal. Her mødes vi hver morgen til morgenrecitation og beskeder. Og det er også salen, vi bruger til tværfaglige forløb, og herinde, hvor vi har eurytmi. Og som I kan se bag os, har vi også kigget ud til skolens have. Her i haven, der kan vi spise vores frokost, hvis vi har lyst. Det er mega hyggeligt, og der er blandt andet bistader. Lige nu er det godt nok vinter, men om sommeren er der lidt mere gang i det hele. Haven rummer en hel del hyggelige afkroge, som f.eks. herinde i drivhuset, hvor der selv på en efterårsdag kan være dejligt lunt at sidde og spise sin madpakke. Skolens placering er helt unik. Lige bagved ligger Marselisskoven. Og på den anden side af vejen ligger stranden, som vi går på lige nu, som vi elever bruger rigtig meget. Blandt andet til at spise vores madpakker i frikvartererne og til at tage herned efter skole og bade. Og det er altså bare mega dejligt.